Hvad snakkede du om? Det er mig, der er præsidenten i det her land. Hvad mener du? Du kan selv sætte op. Mit navn er Ulla Thorngren. Ja, okay, det kan jeg da godt, men ja, det er altså ikke en slægt, der eksisterer mere. De døde. Uheldigvis er Hitler også død.